lige den her på kameraet. Sidder håret ikke, så dine kvindelige følgere på Instagram kan jeg ved ikke, om det gør. Jeppe, det er jo det 1. april i dag. Er der blevet lavet noget sjovt i truppen? Nej, det er ikke lige, hvad jeg ved. Jeg har i hvert fald ikke oplevet noget nu. Så det der med, at Mads Fenger har fået anførbind permanent, det var ikke bare en april snart? Det tror folk jo stadig lidt, men man påstår selv, at det er ham værdigt, så nu vil jeg få lov at bevise det. Er I altså en sjov trup? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes egentlig, der bliver lavet meget spas. Det er sådan lidt, det er jo selvfølgelig lidt noget andet, når der kommer kamera på, det er klart. Det giver jo selvfølgelig noget specielt, men det synes jeg ellers generelt, ja. Påsken, den er lige overstået, og folk bliver lidt i det bibelske, så er det et genopstanden Randers FC, vi får at se på søndag? Ja, det tror jeg lidt. Jeg har haft nogle dårlige resultater nu her i nogle kampe, og specielt sidste kamp er vi rigtig ked af, så vi har gået og ventet lidt på den her kamp nu på søndag, så det glæder vi os rigtig meget til. Hvad har I brugt sådan... I har haft en lille pause og så videre. Hvad har I brugt den til? Mest egentlig er at lige komme ordentligt i gang igen og få genopladet, fordi at, nu er vi lidt ked af den her start, som sagt. Så folk har haft behov for ligesom at se sig selv i øjnene, og så har folk, nogle har kørt lidt ekstra træning, andre har ligesom genopladet batterierne, så vi er helt klar til weekenden. I har spillet en træningskamp i Göteborg, hvor vi vinder 3-0 og har nogle gode præstationer, og der har også været nogle reserveliga kampe, hvor det er gået godt, og der har været en del spillere, der har været involveret. Det giver vel også lidt selvtillid? Ja, det er klart. Altså, sejre, det giver jo altid noget positivt for en trup. Jeg tror, det er egentlig mest træningskamp over i Göteborg, som har givet mest, fordi det var der, hvor der ligesom var flest førsteholdsspillere med. Jeg har været inde omkring reserveholdet en del, og der har vi også taget så mange succesoplevelser, så det er selvfølgelig også noget, man kan bruge, men det er jo selvfølgelig de 3 point i weekenden, der tæller mest. Du havde den her grimme skade for et stykke tid tilbage, og du er kommet godt igen. Er du 100% klar til at tage kampen op om midterforsvarspladserne? Det er jeg. Jeg har haft nogle problemer efterfølgende med knæet, der har været lidt udfald, som jeg lige har skulle have taklet på en ordentlig måde. Det har været lidt svært for mig, fordi jeg har som sagt ikke rigtig haft sådan noget her før, så det der med, at der kommer følgeskader, det skal man lige tage med. Men jeg synes, nu er jeg tilbage på 100% igen. Så du er klar til at spille kampen på søndag mod OB? Jeg er klar igen. Og sidst vi mødte dem i Odense, der scorede du. Kan du ikke bare gøre det igen? Det kan jeg sagtens. Jeg skal bare have en ordentlig bold, jo. Jeppe, hvad tror du er nøglen til at besejre det her Odense mandskab? Jeg kan huske, sidste gang vi spillede mod dem, der havde vi rigtig god boldomgang. Og OB er også et hold, der godt vil have bolden meget, så de bliver lidt frustreret, hvis vi holder lidt bolden. Så det er i hvert fald en af tingene. Skal vi også fysisk kunne være dem overliggende. Specielt på dødbolde, som vi jo også var gode til sidste gang. Så det kunne være to fokuspunkter. Så skal vi til at score nogle mål. Så hvis Colin har manglet nogle mål, så kan han bare sætte dig op som angriber. Selvfølgelig gerne.